Ved Europaparlamentsvalget i 2009 viser en dansk undersøgelse, at kun 3 ud af 10 unge under 26 år stemte. Dette er med til at skabe et billede af en politisk uengageret ungdom. På trods af dette er der i denne weekend på Christiansborg ca. 150 unge samlet for at vise netop deres engagement i EU. For tredje år i træk afholdes ungdommens EU-topmøde, hvor unge fra hele landet sammen debatterer, diskuterer og udlever deres indre politikere. Hensigten med dette program er at vise de unges håndtering af reelle politiske problemer. Dertil kommer, at Europaparlamentsvalget den 25. maj drastisk nærmer sig, og fokus ligger derfor ligeledes på de unges valgdeltagelse. Vi stiller skarpt på det engagement, de unge lægger for dagen. Ungdommens topmøde har forenklet en del af de komplicerede beslutningsprocesser og komprimeret dette ned til. En gruppe bestående af landets stats- og regeringsledere, der repræsenterer det europæiske råd og varetager de enkelte landes interesser. Og 3 ministerråd, energi, miljø og klima. Disse råd består af 1 minister fra hvert medlemsland, og formandskabet varetages af ministeren, der har posten for den givne periode, der lige nu er Grækenland. De 3 råd har hver fået tildelt et tema under overskriften klima og miljø i en økonomisk krisetid. Ud fra dette skal de udarbejde en handlingsplan, inspireret af de forslag, som behandles i Bruxelles. Rådene skal forsøge at komme med et løsningsforslag, hvorefter alle 4 grupper mødes, fremlægger deres forslag og til sidst foretager en afstemning. Mie Hovmark Christensen, hvad fik dig til at tilmelde dig det her arrangement? Det var interessen omkring EU, også fordi man som ung i Danmark ikke altid lige ved, hvad der sker nede i Europaparlamentet. Og det er en af de ting, som det her arrangement for eksempel kunne give en øjenåbner for. Selvfølgelig har jeg hørt lidt om, hvad der foregår i EU, men på det sidste er det bare handlet om lakridspiber og kanelsnegle. Så vil man jo gerne se, hvad det mere handler om, fordi der må jo være noget andet. Og så er det sjovt at lege politiker for en dag jo. Ja, har du prøvet noget lignende før? Jeg har prøvet små rollespil omkring det at være politiker i forskellige partier, men nej, aldrig noget så stort som det her. Hvilke erfaringer har du ellers med EU-politik, udover at være med her? Med EU-politik har jeg desværre ikke så meget. Det er mere dansk politik, jeg plejer at arbejde med inden for uddannelsesområdet. Hvorfor mener du, at EU-politik er interessant for dig? Det er fordi, at nogle lovgivninger bliver ikke truffet på dansk plan, og engang imellem så stiller os unge, men også generelt den danske befolkning, samme spørgsmål om for eksempel, jamen, hvorfor er det sådan her? Og sandheden er jo, at det er ikke alting, du kan ændre på dansk plan. Mange af de regulativer, vi har i Danmark, kommer jo også fra EU. Og for at man kan brokke sig omkring nogle regulativer, skal du også vide, hvor de foregår. Og så foregår de i EU, og det er der, det gør EU interessant. Hvilke forventninger havde du så til dagen? Jamen, jeg havde nogle forventninger om, at vi kommer til at lære noget omkring, hvad EU er, og hvad det er, der foregår dernede, eller sådan rigtig meget med, hvad den her beslutningsproces er, også rigtig meget, hvor stort et problem det kan være, når du sidder så mange lande og skal forhandle omkring noget. For det er jo klart, et land som Østrig har milevidt til forskel fra et land som Litauen eller Letland. Hvorfor stemmer du til valget? Det er fordi, igen, det er, hvis vi vil brokke os over noget, eller hvis vi vil have lavet noget om, så er der nogle ting, der foregår i EU. Ligesom man skal stemme til et folketingsvalg, så er der også ens demokratiske pligt som EU-borger at stemme til et EU-valg, fordi ellers får vi aldrig nogensinde lavet noget om. Mads Malik Knudsen, hvad fik dig til at tilmelde dig et arrangement som det her? Primært fordi jeg blev inviteret af min organisation, der hedder Landssammenslutning af Handelsskoleelever. Og det gjorde jeg, fordi vi er med i et projekt, der hedder EU 29, som har til formål at få unge mennesker til at tage stilling til EU og faktisk primært få dem til at stemme til det kommende Europaparlamentsvalg. Og hvorfor er det lige netop, at det er EU-politik, der er interessant for dig? Jeg synes generelt, politik er interessant, alt politik, men lige når det gælder EU, så er det ekstra interessant, også i forhold til, at EU bestemmer så meget over dansk politik og dikterer, hvad vi skal lave af love og hvad vi skal have i holdninger. Så jeg synes, det er relevant, at man har en viden om EU, især når de bestemmer så meget. Og hvordan er dine forventninger til den her dag så? Altså mine forventninger, det er, at jeg får en lidt mere sådan praktisk indsigt i, hvordan EU fungerer, i stedet for, at man kan selvfølgelig læse en masse teori, og man kan læse en masse praktiske bøger, men det vil aldrig være helt det samme, som at sidde i en rigtig forhandlingssituation. Og det kan jeg egentlig meget godt lide, at man laver et slags rollespil, så man også får den side af historien med. Hvad med rent politisk? Kom du med nogle bestemte mærkesager på forhånd, inden du gik ind?
Det er klart, at jeg har mine egne personlige holdninger. Dem plejer jeg at holde lidt for mig selv, når jeg er i landssammenslutningen af handelsskoleelever i regi, fordi der skal jeg jo repræsentere min organisation. Og lige nu der er det jo et rollespil, så jeg prøver så vidt muligt at repræsentere Luxembourg så godt jeg kan. Men det er klart, at i morgen til debatten, der er det klart, der har jeg en holdning til hvad for nogle spørgsmål, jeg vil spørge de unge kandidater om. Hvad med i forhold til unges valgdeltagelse? Ved sidste Europaparlamentsvalg var der kun 3 ud af 10 unge, der stemte. Hvad tænker du, man skal gøre ved det for at forbedre valgdeltagelsen blandt unge? Vi har snakket meget om i landssammenslutningen af handelsskoleelever i forhold til, at vi har lavet det her projekt, at man skal gøre det konkret for de unge. Man skal gå ind og sige, det her gør EU på uddannelsen, det her gør EU på dig, det her EU er indflydelse. Sådan at man ikke bare siger, at de skal stemme. Vi er meget imod den der stem-stem-stem-kampagner, fordi vi vil egentlig meget hellere have en politisk bevægelse i, at de unge tager stilling og tager de argumenter til sig, og så siger, okay, det er faktisk vigtigt, at min stemme bliver hørt, fordi at ellers så fungerer demokratiet ikke, som jeg også sagde før. Tror du, at sådan her ungdoms-EU-topmøde har en vis signalværdi over for resten af omverdenen, og især sådan politisk? For nogen har den helt sikkert. Det er blandet spørgsmål. Hvis man får den promoveret rigtig godt, og man får markedsført det i forhold til, at unge tager ansvar, som vi jo gør, så synes jeg, det er en rigtig, rigtig god signalværdi. Også fordi, at man måske nogle gange har tendens til at sige, at ungdommen stemmer for lidt, de tager ikke ansvar, men det er ikke repræsentativt for hele ungdommen. Der er i hvert fald nogle seje unge mennesker, der tager ansvar og har en politisk holdning, og også er bevidst om at få andre til at tage stilling og ikke bare stemme. De seneste år har budt både folketings-, kommunal- og regionsvalg. Nu nærmer Europaparlamentsvalget sig ligeledes, og endnu en gang lægges der stort fokus på optimering af unges valgdeltagelse. Europaparlamentet er det eneste organ i EU, hvor medlemmerne er valgt direkte af borgerne i EU. Parlamentet fungerer altså som EU's folkevalgte forsamling. Ved valget i 2009 var den samlede valgdeltagelse kun på 43%, hvilket kan ses som en underminering af parlamentet som værende en demokratisk valgforsamling. Valget i 2014 er vigtigt, da EU er i færd med at tage store skridt hen imod skabelsen af et egentlig økonomisk og monetær union, hvis demokratiske legitimitet er af afgørende betydning. Goddag, klimaminister fra Irland. Vi vil høre dig, hvad der fik dig til at tilmelde dig til det her arrangement. Jamen, jeg synes, at det er et rigtig godt initiativ for at gøre unge mennesker opmærksom på generelt med Europas parlamentvalg, der kører nu her. Og få folk til at tage initiativ til også at stemme og få noget at skulle have sagt. Ja. Hvad fik dig til at tilmelde dig til dette arrangement? På den efterskole, jeg går på, der har vi et valgfagshold, som går op meget op i samfundsfag. Og så kommer vi med til sådan nogle arrangementer for at lære nogle forskellige ting om det. Og hvilke forventninger har du til resten af sådan weekendens forløb? Jamen, jeg forventer, at jeg kommer til at lære noget om politik, og hvordan sådan en diskussion foregår i EU, og lære nogle flere ting om EU og klima og sådan noget. Hvad fik dig til at tilmelde dig til det her arrangement? Jeg var allerede med sidste år, og der synes jeg, at det var spændende, og jeg interesserer mig for europæisk politik. EU er en spændende ting at diskutere. Og der er jo en bred diskussion i befolkningen, om man er for eller imod. Jeg kan godt indrømme, jeg er selv imod EU, men jeg synes, det er vigtigt at diskutere, hvordan Europa skal være i de næste par generationer. Hvad har du så forventninger til resten af de her par dage? Mine forventninger er, at man får nogle gode diskussioner og lærer nye mennesker at kende, får udfordret en anden politisk, og så også får lært sig selv at kende politisk. Det er, hvad jeg forventer. Ved sidste Europaparlamentsvalg angav mange af de unge, der ikke stemte, manglende information som var den primære grund. På baggrund af dette er der sidenhen lanceret forskellige tiltag, der alle har til formål at øge fokuset på EU. Formålet er blandt andet at øge de unges valgdeltagelse ved Europaparlamentsvalget i 2014. Dette skal blandt andet ske ved at øge niveauet af informationer, der omhandler ungdomsrelaterede emner, som tages op i EU, og ved at tilskynde de politiske partier og kandidater at målrette deres kampagne mere direkte til de unge. Her på sidste dagen ved Ungdommens EU-topmøde er der paneldebat med unge kandidater til Europaparlamentsvalget. Vi har fået fat i Tobias Clausen fra Folkebevægelsen mod EU og Josefine Kofod Christiansen fra De Konservative. De vil besvare på spørgsmål angående holdningen til dette topmøde, samt hele problematikken omkring unges deltagelse og engagement i politiske henseender, specielt omhandlende EU. Josefine Kofod Christiansen, hvad synes du generelt om det her arrangement?
Jeg synes, det er fremragende. Jeg synes, det er nogle fantastiske rammer, selvfølgelig, at man har mulighed for at holde det på Christiansborg. Og så oplever man, hvordan at der virkelig er et engagement blandt de yngre vælgere. Jeg tror slet ikke, vi skal være så bekymrede for, om den yngre generation rent faktisk interesserer sig for, hvad der foregår i EU. Der var masser af kvalificerede spørgsmål og langt mere interesse, end hvad jeg oplever mange andre steder. Så du mener, at det arrangement har en signalværdi om, at der er øget fokus blandt de unge i forhold til EU? Helt bestemt. Men det er jo også vigtigt, og som jeg også nævnte i debatten, så handler det jo om at gøre sit ord gældende. Europaparlamentsvalget er faktisk et af de valg, hvor du får allermest indflydelse, fordi at stemmeprocenten desværre stadigvæk er så lav. Men det betyder da, at den enkelte stemme den rent faktisk gør en forskel. Nu kan jeg afsløre, at mange af de unge, der er tilknyttet det her arrangement, i forvejen er tilknyttet politiske ungdomsorganisationer. Og derfor er jeg veletableret inde i det politiske system. Men hvordan tror du, for alle de andre unge med og bliver få dem til at blive engageret af det her? Det gør vi ved, at vi politikere, vi prioriterer at komme ud på gymnasierne. Der er masser af sexede, sjove debatter med statsminister og udenrigsminister og det ene og det andet. Men vi kandidater, jeg synes, vi er forpligtet til at tage ud på gymnasierne og få spredt ordet derude. Og det er det, du har tænkt som kandidat at gøre? Ja. Og er du godt i gang med det, eller er du ved at forberede det? Det er, jeg har faktisk haft to debatter, hvor jeg har undervist gymnasielærerne i, hvad det er, jeg mener, Europaparlamentsvalget handler om. Det betyder, at de nu har nogle redskaber, de kan tage med tilbage, og de ved, hvor de forskellige politiske partier står henne. Det er der, vi startede, og så har jeg en masse gymnasiedebatter her de næste to måneder. Vi skal ud som politikere og debattere, og der er heldigvis et rigtig stærkt ungt hold, der stiller op til Europaparlamentsvalget den her gang. Så der er masser af muligheder for at komme ud. Jeg tror, hvis man skal give et spark til nogen, så er det både erhvervsskolerne og gymnasierne og de andre ungdomsinstitutioner. Og sige til dem, ring nu til os, skriv en mail til os, find os på Facebook. Jeg har indtil videre ikke takket nej til en debat, hvor jeg har vidst, at der har været yngre vælgere, der har skulle afgøre, om de gider at gå op og stemme. Altså det starter jo hos forældrene, lang tid før de overhovedet kan stemme. Det er der jo ikke nogen tvivl om. Vi talte om det tidligere i dag, det her med, at mange af os har været op med vores forældre og stemme som barn. Det er der, det starter, så selvfølgelig så bærer forældrene et kæmpe ansvar. Og så har skolerne jo et ansvar i forhold til at sørge for den samfundsfagsundervisning, der er, og engelskfag og historie, og hvad man nu ellers skal koble det sammen med, at det bliver brugt rigtigt og interessant. Jeg ved, du snakker meget om nærhedsprincippet i forhold til demokrati. Tror du, at de unges manglende valgdeltagelse kan skyldes, at der er så langt fra Bruxelles til f.eks. København? Ja, det er der. Men jeg er jo så også en af dem, der mener, at vi skal jo lade borgerne træffe så mange beslutninger som overhovedet muligt selv. Derefter så er det kommunerne, så er det Folketinget, og så er det EU. EU skal jo kun fokusere på de grænseoverskridende problemer, vi har, og skal derfor for eksempel ikke blande sig i, hvordan vi indretter vores skoler, eller vores arbejdsmarked, eller vores sundhedsvæsen. Hvad synes du om dette arrangement, Ungdommens EU-topmøde 2014? Jamen, jeg synes umiddelbart, det virker som et rigtig godt arrangement. Det er altid vigtigt at få unge engageret, særligt i den her EU-debat, hvor det kan være lidt svært at få de unge til at stemme. Og derfor er alle arrangementer, der kan sætte unges problemer på dagsordenen, det er vigtige. Hvilken signalværdi har dette arrangement for politikere som dig? Jamen, det er jo, har et signalværdi i den forstand, at det er jo fedt at se unge, der også engagerer sig i EU-debatten. Altså, at der findes unge, der gerne vil diskutere EU. Og det viser jo, at der er håb forud i forhold til at engagere de unge. Mange af de unge deltagere til det arrangement har i forvejen en interesseorganisation tilknyttet. Går det ikke lidt sådan modstridende i forhold til, hvad arrangementet måske leder op til at engagere nogle flere unge i, i EU-politik? Eller hvad mener du om det? Jo, altså jeg tror, det sætter ambitionen for højt, hvis man tror, man engagerer alle unge i EU-spørgsmål. Men det er jo vigtigt at tage udgangspunkt i for eksempel interesseorganisationer, for der er en masse bred, flader, hvor de også har interesse i at diskutere EU-spørgsmål, fordi EU går ind og bestemmer en hel række områder, både når det kommer til klima, når det kommer til faglige rettigheder og alle mulige andre områder. Så det synes jeg er et godt udgangspunkt at tage fat i de unge, der allerede er engageret i nogle spørgsmål, og så få sat en EU-vinkel på også. Men hvad kan man så gøre for sådan at udbrede interessen blandt andre unge? Jamen, jeg tror, det er vigtigt at snakke om nogle ting, som de unge kan forholde sig til. Altså for eksempel sådan noget som ungdomsarbejdsløshed, som jo er ret høj inden for EU, men også andre spørgsmål, som de kan relatere sig til deres hverdag. Og det er selvfølgelig udfordringen med EU, det er at gøre det nært for folk, fordi det er meget fjernt. Tror du, at et arrangement som det her ungdomstopmøde kan sådan forbedre statistikken og få nogle flere til stemmeurnerne? Altså, jeg tror ikke, det her arrangement alene kan gøre det, men det er selvfølgelig vigtigt hele tiden at holde fokus på,
at få diskuteret EU mere og diskuteret mere EU i den danske debat. Vi ser også op til folketingsvalg, der diskuterer man for eksempel ikke særlig meget EU, og det er ofte kun op til de her valg, hvor der kommer fokus på det, og der synes jeg, der er et vigtigt arbejde i både op til valget, men også efter valget, at sikre, at det fortsætter på dagsordenen, når vi diskuterer EU. Har du gjort noget i din kampagne som EP-kandidat for at engagere unge og prøve at tale til de unge? Ja, altså jeg prøver i høj grad at fokusere min kampagne omkring unge og andre unge mennesker. Og det gør jeg ved at fokusere på nogle emner, som jeg også tror andre unge er optaget af. Jeg kan sige, at jeg har jo den fordel, at jeg selv er ung, og derfor kan tale ud for, hvad jeg selv oplever som problemer i forhold til EU. Og det tror jeg er vejen frem at snakke på nogle områder, som de unge kan forholde sig til og forstå. Og synes, det er vigtigt. Og så tror jeg også, det er vigtigt, at man ikke taler ned til de unge. Jeg tror, der er mange unge, der faktisk har rigtig meget at byde ind på i EU-debatten. Tror du, at øget information generelt vil sådan øge stemmeantallet til parlamentsvalget? Nej, altså det er jo noget, man diskuterer ofte, at vi ikke skal have nok viden, eller vi skal have mere viden om EU, men altså hvis man ser på danskerne, er det jo nogle af de mest vidende på EU-området i hele EU. Jeg tror, det er en grundpræmis for EU, altså at der er nogle demokratiske problemer med EU, der gør, at det er fjern for borgerne, og det tror jeg er noget, der handler grundlæggende om, hvordan EU er opbygget, og det tror jeg ikke, man kan ændre på ved at give mere oplysning, så det tror jeg er mere en grundpræmis om, hvordan EU er lavet og bygget, som man skal ind og arbejde med. Kan du kort opsummere, hvorfor du synes, det er så vigtigt, at man stemmer til Europaparlamentsvalget? Jamen, jeg synes, det er vigtigt, fordi at det er jo også vigtigt, hvad der også bliver stemt om nede i parlamentet, men det er også vigtigt, hvad for en retning EU skal gå. Altså, vi har jo set et EU, der har ført en hård nedskæringspolitik i Sydeuropa, for eksempel, og hvis man synes, man skal en anden vej, så er det vigtigt at gå ned og stemme og sige, at det vil man måske en anden vej. Og det kan man jo gøre til et EU-valg. Der kan man ligesom holde sin politiker op på, hvad er det for en politik, man skal føre. Udover at tænke i konkrete løsninger, blev der også lagt fokus på den viden og forskning inden for alternative energikilder, som EU har brug for at nå sine mål. Hertil var finansiering samt placering af et europæisk universitet på tværs af europæiske nationer et bud for topmødets deltagere. Dette skulle fungere som en grøn uddannelsesplatform. Målet var da at vedtage en række punkter, der skulle udgøre resultatet af dette års EU-ungdomstopmøde, og dermed resultatet af 2 dage med 150 unges engagement i EU's klima- og miljøspørgsmål. Topmødets sidste dag var hovedsageligt en opsummering, hvor de forskellige råd og ministerier fremlagde deres problemstillinger og stemte om diverse ændringsforslag. Dette skete ved en demokratisk afstemning ved håndsoprækning i Landstinget, hvor de forskellige deltagere, både i rollen som statsledere, men også som ministre, var repræsenteret. Topmødets overskrift, klima og miljø i en økonomisk krisetid og de dertilhørende cases, er både i går og i dag blevet behandlet i de forskellige grupper. På den måde har de unge deltagere haft mulighed for at forholde sig til de aktuelle forslag fra kommissionen i Bruxelles. Nu har I så forhandlet her i dag, og hvordan synes du så, det er gået med de mærkesager, du kom med? Altså omkring atomkraft opdagede jeg hurtigt, at der er langt flere. Vi i Østrig var jo imod atomkraft, og lige pludselig så blev det faktisk meget til en debat for imod atomkraft, i stedet for at vi også rigtig gerne ville debatteret, at vi skulle nedsænke vores forbrug af energi generelt. Men debatten blev ligesom konstant drejet over på atomkraft og for og imod. Og det er lidt imponerende, at uanset hvor meget man gør, og hvor meget man sidder med de her forskellige lande, så det overrasker mig rigtig meget, at man aldrig rigtig kunne komme til en enighed om, okay, vi lægger lige atomkræfterne til side her, og så debatterer vi noget andet. Men indtil videre er det gået meget godt på nogle punkter. Alle er enige om, at man egentlig skal sænke, eller mange er enige om, at man skal sænke forbruget af energi, så længe det ikke går ud over en vækst i et land. Nu er dagen ved at være gået. Hvordan synes du selv, det er gået med dine politiske mærkesager i forhold til Luxembourgs repræsentation? Jeg synes, det er gået godt, og jeg synes, det har været sjovt, og vi har haft nogle spændende diskussioner internt i de forskellige råd. Så jeg synes, det har været rigtig, rigtig sjovt, og rigtig, rigtig sjovt at høre, hvordan folk også er gode til at leve sig ind i rollerne og faktisk tage det seriøst, og ikke prøve at lave sjov, men rent faktisk få nogle fornuftige diskussioner, som man lige så godt kunne have haft, hvis ikke man var spillet en rolle. Så det vil sige, at dine forventninger er blevet opfyldt i højeste grad? Det må man sige, det må man sige. Jeg synes, jeg er blevet dygtigere til både at argumentere selv, men også jeg er blevet dygtigere og fået en indsigt i forhold til, hvordan det fungerer, når man skal træffe en beslutning i EU. Blandt emnerne, der blev diskuteret, var især atomkraft som energikilde grundlag for en livlig debat mellem deltagerne, der brugte deres kendskab til de forskellige landes økonomi samt energiforsyning.
Også hvordan man kunne forbedre samt udvide det transnationale energiforsyningsnet landene imellem, var et vigtigt punkt på dagsordenen. Her fik deltagerne mulighed for at udtænke en plan for, hvilke grønne energikilder man skulle satse på, og hvordan energien derfra blev udnyttet bedst muligt set på et europæisk plan. Ungdommens EU-topmøde har budt på mange spændende øjeblikke, der udfordrede de unge deltagere i blandt andet tålmodighed, samarbejde og alternative løsningsmuligheder. Ind over weekenden har de unge prøvet kræfter med det reelle politiske liv, og det har været med til at lære dem, at det kræver en stor indsats at finde fælles løsninger og på den måde skabe en bedre fremtid for EU. Engagementet har på alle mulige måder været til stede under weekendens topmøde. Vi mødte blandt andet Mia og Mads, to engagerede unge med hver deres interesseorganisation i ryggen. De påpegede dog selv, at de så et skel i deres omgangskreds i forhold til interessen for EU-politik. Spørgsmålet er altså, hvordan vi mindsker dette skel og skaber en mere almen interesse for EU. Handler det simpelthen om behovet for mere information, når vi skal have trukket de unge til stemmeurnerne ved Europaparlamentsvalget den 25. maj?